Hvad så der? Nu er vi her, og jeg er klar til et map, som hedder 62 levels? 62 jumps? Ret overbevist om det hedder. Skal vi lige se her. Der er en masse kød og sådan noget. Jeg ved ikke, om vi får brug for det. Forhåbentlig så er det slået fra, men lad os da bare tage det med. Alligevel. Der er rules derovre. Dem følger vi selvfølgelig. I'm from China, and my English is very bad. Okay, det er... Sådan er det jo. Okay, vi starter allerede ud med nogle rimelig hardcore nogen, synes jeg. Vi måske lige at give den gas, det her mapmaker. Lad os starte med nogle... Start med noget lidt lettere, ikke? Start med noget dejligt. Noget lige til. Ikke sådan noget her fis. Det gider vi ikke. Det er lidt for svært for sådan en som mig. Ja, sådan der. Okay, og vent, vi har en til. Nej! Okay, det er tidligt at rage, men det er også fordi jeg lige har spillet et andet map. Og det var heller ikke, det var ikke helt nemt heller. Så det er derfor at jeg måske er lidt nemt til rage lige nu, og det er faktisk den samme map creator. Så shoutout til ham for at få mig til at rage. Men i hvert fald, første level klaret, anden level klaret, overraskende nemt, vil jeg sige. Bum bum, nej, vent, hvordan? Det er pisse irriterende med de her hit og hops, det her. Det har aldrig været så forfærdelig fan af. Men heller det er en latter på kur, så på den måde så er det jo positivt nok. Sådan her, og sådan her, og sådan her, bum, yes. I skulle se min mund samtidig, men det var ikke så rart. Og nej, det skulle lige ikke. Facecam, det er der mange, der spørger om. Det er ikke noget, jeg har i planen lige foreløbig. Og det er bare sådan en holdning, jeg har. Så I behøver ikke spørge om det. Hvis det nogensinde kommer, så er det noget, jeg selv ligesom, bringer på banen. Og ja, jeg synes ikke, det ja. Det er bare sådan, jeg har det. Så med hensyn til det, så bliver det et nej herfra lige forløbig. Så kan vi lige komme rundt om den her? Det ville i hvert fald være rart. Tak for det. Og her, og sådan der, og sådan der. Vi skulle bare sprintet. Vi skulle bare sprintet lidt mere, man. Det gør vi ikke. Det er dumt. Og det er rigtig dumt. Og nu skal vi starte helt forfra. Det magter man bare slet ikke. Men det bliver man nødt til en gang imellem. Nødt til en gang imellem til to skridt til... Tag et skridt tilbage for at komme to frem. Og det er vigtigt. Det er i hvert fald dumt at tage to skridt tilbage og et frem, fordi så går du baglæns. Det behøver man ikke. Mindre du skal tilbage, så skal du faktisk også bare lade være med at gå baglæns. Så burde du bare vente om at gå forlæns. Det er en masse gode råd, jeg kommer med her. En masse guldkorn. Så skriv dem ned, tag det til, gør hvad I vil med dem. Lav en lille video med alle mine gode guldkorn. Det må jeg også gerne. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, hvis der var nogen af jer derude, som gad, så kunne det være fedt, hvis I gad at kigge nogle videoer af mig igennem. Det er selvfølgelig 100%, altså det er slet ikke noget, som jeg vil blive nedover, hvis der ikke kom nogen af. Men det kunne være sjovt, hvis I alligevel så mine videoer, så hvis I, der var et eller andet sådan best moment, bedste øjeblikke ting, et eller andet jeg siger eller gør, også når jeg spiller med andre, så må I meget gerne downloade videoen, hvordan I så end gør det, få den på en eller anden måde, og så lave sådan en video og gerne send den til mig. Læg den ind på jeres kanal, eller læg den ind privat, så skal jeg nok uploade den. I skal selvfølgelig nok alle sammen få credit, jer som laver det. Det kunne være meget sjovt. Det kunne være rigtig sjovt. Lidt ligesom min kanaltrailer, som efterhånden er ved at være forholdsvis gammel. Så det kunne også være, at jeg skulle se på sådan en ny en der. Men hvis der er sådan noget best moments, sjov øjeblikke. Hvis I kunne tænke jer at lave sådan noget, så er I... mere end velkommen, og der kommer jeg videre. Det kunne være rigtig sjovt, og så vil jeg uploade det på kanalen, hvis I sender det til mig, og så skal I selvfølgelig nok få den credit og beskrivelseslink og alt det der good stuff der, som I nok gerne vil have. Så det skal I selvfølgelig nok få, men det kunne i hvert fald være rigtig sjovt, hvis der er nogen af jer, der gad at kigge på nogle videoer. Det behøver ikke, og det er ikke noget, I kan bare sende det, når det er.
I er velkommen til at sende det på businessmailen, men ellers, men lad være med at spamme det. Men den kan I finde ind under kanalen. Så hvis I er rigtig interesseret, så må I lige gå ind og kigge der. Det kunne være rigtig sjovt, fordi jeg kunne godt tænke mig at have sådan en video, hvor der er en masse sjovt af mig. Hvis I laver den, I laver den bare som I har lyst til, og det er også sikkert dag. Det kan også være, at der ingen er, der gider. Men i hvert fald, hvis I gør, så lad være med at lægge musik ind over, fordi det kunne godt være, at jeg så bare kunne bruge nogle af klipsene og sådan noget. Men 100% det ville være rigtig, rigtig, rigtig fedt. Så det var sådan set bare det, jeg lige ville snakke om omkring det. Det synes jeg kunne være rigtig hyggeligt, hvis I gad. Og det kan også være, der kommer en lille announcement video ud med det, fordi, hvor jeg godt kunne tænke mig at bruge. Så det kan være alt for rigtig gamle og sådan noget. Men og så synes jeg måske også snart selv, jeg skal i gang med en ny kanal trailer, fordi den er ved at være rimelig outdated, den jeg har i forvejen. Den fik meget ros, så jeg tror, jeg vil lave noget i samme stil, hvis det skulle være. Fordi I kunne rigtig godt lide den derude, og hvis I ikke allerede har set den, så gå ind på min kanal og søg på kanaltrailer, hvis I abonnerer, fordi så mener jeg ikke, den kommer frem. Hvis I ikke abonnerer, så kan I lige gå ind og se den, så kommer den op som det første i det felt, hvor kanaltrailer plejer at være. Bum, der har vi den. Og circle jumps. Okay. Det er ham her, mapcreatoren, virkelig glad for. Det er også et andet map, jeg spillede. Jeg spillede 30 ud af 60 levels af det andet map. Så den er I mere end velkommen til også at gå ind og se. Den skulle også meget gerne ligge på kanalen nu. Den hedder 60 Levels, tror jeg. Og det er samme map creator. Han lagde mapsene ud sådan rimelig hurtigt efter hinanden. Jeg tror måske, der var et par dages mellemrum, eller måske bare en. Jeg ved det ikke. Jeg var væk på det tidspunkt, de blev lagt ud, men jeg kom tilbage, og så jeg dem, og så tænkte jeg, det er meget fedt. Og så, da jeg skulle til at spille det andet, altså det her, så jeg lige navnet, og så tænkte jeg, det virker bekendt, og så kiggede jeg lige på den anden, og ja, det var samme map creator, og de her cirkelhopper her, dem kan jeg godt finde ud af, skulle jeg til at sige. Det var det, jeg skulle til at sige. Dem kan jeg godt finde ud af, men de er meget svære, men og så alligevel, så klarede jeg den, så det er fint. Og vi er ved level 8, så det går stille og roligt fremad, op til 26 levels her, så det, eller 26 jumps, som det jo hedder, for den hedder 26 jumps mappet. Der er også nogen af jer derude, der spørger sådan, hvor jeg finder de her maps henne, og det er nogle gange, så ser jeg selvfølgelig andre spille dem, og så tager jeg dem derfra, men jeg går ind på minecraftmaps.com, og så ser jeg derinde på maps og lignende. Ser jeg derinde på, hvordan så finder jeg bare, så går jeg bare lige ind og sorterer efter de parkour for eksempel, og så de nyeste der er, og så skulle det i hvert fald gerne virke. Kan man hoppe hernede fra? Det tror jeg nemlig hellere jeg vil, det vil jeg gerne. Bummelum og mere cirkel. Okay, men her er der lidt større mellemrum, så den burde faktisk være nemmere måske, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det er nemmere sådan. Det tror jeg muligvis ikke, det er. Det burde jo heller ikke blive nemmere, kan man sige. Men hvis det ikke bliver nemmere på noget tidspunkt, så får jeg det rigtig svært. Så vil jeg faktisk sige, så bliver det nok umuligt for mig at klare, fordi så god er jeg heller ikke. Og jeg er også ude af træning. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Jeg har ikke spillet meget Minecraft den sidste stykke tid. Det er faktisk en uge siden, jeg rørte min computer sidst. Og det er, selvfølgelig så var det lige det map, jeg lagde ud for noget tid siden, som var optaget samme dag som det her. Så det er lidt forvirrende for jer, men i hvert fald, det er lang tid siden, jeg spillede Minecraft. Også selvom I har hørt mig sige det før, så er det lang tid siden. Kom så, nu gider jeg ikke det hop her, men jeg gider ikke de her cirkeljumps her. Det er lidt irriterende. Okay, og nu løber jeg også bare ud over blokken. Det er også pisse irriterende. Og meget belastende at se på, det kunne jeg forestille mig. Åh, den var close. Close though. But no cigar. No cigar. Åh, noget poop, altså. Come on. Åh, den var tæt på. Det er sådan der, vi skal, tror jeg. Sådan her. Den skal den her vej. Rundt om.
Nej, jeg skal huske at hoppe i hvert fald. Nej, tæt på. Nej. Kom så. Jeg tror lige, jeg vender tilbage, når jeg har klaret den. Så er jeg i hvert fald kommet hertil, og så skal vi selvfølgelig lige klare det hopper også. Nej! Take 2. Kom så. Yes! Sådan. Den klarede vi, dog. Den klarede vi. Okay. Noget mere cirkel jump lort. Noget mere cirkel jump lort. Er det vi er ude i? Kom nu. Det burde ikke være så forbandet svært, altså. Det er bare hele tiden mega svært, og jeg bare ikke lyst til det, altså. Kom nu. Jeg gider ikke, at det skal være så svært. Nej, come on. Mate. Kom nu. Hvorfor er det, jeg piger mig selv ved at spille sådan noget her? Jeg ved det heller ikke selv. I have no idea. Jeg bliver næsten nødt til at spore en blog ind, fordi jeg kan ikke det her. Jeg kan det ikke. Jeg kan det ikke. Jeg kan ikke gøre det. Det kunne jeg. Jeg kunne godt gøre det. Man skal bare stole. Man skal bare tro på sig selv. Sådan der. Sådan der. Oh, det her det virker bekendt. Det var også noget af det han havde i sin i sit andet map. Så hvis I kan lide den her form for parkour, så er der et andet map til jer også. Den her til gengæld, den havde han også i sit andet, og den voldede mig alligevel nogle problemos. Det gjorde den ikke den her gang. Sådan her. Det her, det er til gengæld noget rigtig poop af. Hvis de der cirkeljumps var svære, ikke, så de altså, så at, ja okay, det er stadig, det er værre end de her headhitters, men det er ikke langt fra, at headhitters er lige så slemme. Ikke denne her gang, men jeg kunne ikke klare det sidste hop, så den var lidt svær. Allay well. Den var lidt for svær til mig. Men jeg tager den alligevel, og jeg klarer den her igen. Og kom så. Yes! Og så er der endnu flere hit-hitters. Amen altså. Det her, det er jo for sindssygt. Det er jo nærmest en, det er en tro kopi af det andet map, faktisk næsten. Faktisk næsten. Sådan der. Og jeg var oppe på den, og så går jeg baglæns. Det er satanem dumt, du. Det kan jeg ikke anbefale. Når jeg klarer den. Okay, pro tip her. Jeg kalder ikke mig selv en pro. Jeg ved godt, jeg ikke er særlig god. Og det rimer. Og det vil jeg gerne pointere. Men, pro tip, når I kommer op til en blok, som I skal stå på, så skal I lade være med at gå baglæns. Det er bare sådan rimelig dumt at gøre, faktisk. Så skal I bare blive stående på den. What? Mener du det der, Johnny? Mener du det, Johnny, seriøst? Seriøst, Johnny. Det mener du ikke. Nå, Johnny mente det. Jeg faldt ned. Sådan her. Ikke så svært. Hvorfor kan jeg ikke ramme det der? Hvorfor kan jeg ikke ramme det lille lortehul, altså? Det er fucking irriterende. Kom nu, det er en indgang. En gang to, altså det burde ikke være så svært. Eller to gange en, jeg ved ikke hvad for en vej man siger først. Nu siger jeg det bare på min nu. For satan mand, så går jeg baglæns igen. Sådan der, så bliver vi her. Nej, det gør vi ikke, vi hopper ned. Ned af den piller der, du. Kom nu, for fili handkat altså. For fili handkatten der også, din tos. Der gjorde jeg det igen. Hvorfor er det, jeg har lyst til at gå en halv pixel baglæns hver gang? Det har jeg ikke brug for i mit liv. Jeg har ikke brug for det, siger jeg til dig. Så lad være med det. Sådan her, kom så. Sådan der. Det var nemmere. Og det var nemmere. Hvorfor? Det, jeg tror ikke, man kan derfra. Jeg bliver nødt til at prøve noget andet nu. Hvorfor er det, man ikke kan det lort? Kom så, så svært er det heller ikke. Hvad level er vi på? 14. Der er god tid til at blive rigtig gal på det her map. Det er virkelig rage map, det her. Det er sindssygt. Og jeg ved ikke hvorfor, fordi det burde ikke. Det er ikke så svært, det er sgu heller ikke. Come on. Sådan der. Bare hop sent. Man har længere tid på blokken, end man lige tror. Det ved man. Og så går jeg baglæns igen. Hvor er det dumt. Jeg hader, når man gør sådan nogle der ting, som man bare ved, man ikke skal gøre, men man bare bliver ved med det. Fordi man bare er en rigtig idiot.
Sådan der. Bum, der tog vi også lige noget damage. Det er jo helt perfekt. Helt perfekt dog. Oj, hvad skete der? Okay. Okay. First time. Sådan. Og der tager vi noget med damage. Hold nu kæft, mand. Vi flyver rundt jo. Okay, hvordan har han tænkt sig, at vi skal gøre det? Det kan man måske godt. Det er måske ikke så svært. Alligevel. Nej, måske alligevel er det. Tæt på. Tæt på. Frem. Og nej. Frem. Og ja tak. Og så er det bare det nemmeste af det nemme, og jeg dummer mig på. Så svært er det her heller ikke. Okay. Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne lave sådan der jump. Det er sådan rimelig voldsomt, synes jeg. Det er jo fint nok at vide, hvis man lige skulle komme ud fra sådan en situation nogensinde. Hvis man kan i Minecraft, så kan man også i virkeligheden. Ej, noget lort, det kan man ikke. Bare ignorere, hvad jeg sagde der, fordi det er ikke rigtigt. Du kan ikke levitate i virkeligheden. Og du kan heller ikke drikke et eller andet, sådan, så du hopper højere. Du kan til gengæld drikke noget, eller gøre noget, sådan, så du løber hurtigere. Men det må man ikke, det er doping. Og det skal man lade være med. Og så skal man holde sig fra det, når jeg siger det. Når Nufi siger det, så er det rigtigt. Det er noget, alle bør leve efter, tænker jeg. Hvis alle gjorde det, så ville verden være et bedre sted. Det tænker jeg. Og så vil Donald Trump heller ikke blive præsident. Det bliver han forhåbentlig heller ikke. Nå, nok om det. Nu skal vi videre, fordi vi klarede mappet. Okay, det er faktisk ikke så svært det at hoppe alligevel. Okay, det var faktisk... Eller vi klarede ikke mappet, men vi klarede den lille bane. Wow, jeg troede jeg var oppe. Jeg vil bare gerne lige se nummer 17. Nummer 18. 18. Nej. Og nej. Og yes. Og kom så herud. Kom lige til at gå en lille skespids udover. Skespids, det var flot sagt. Sådan der. Og sådan der. Og lined fint op. Så ved jeg ikke hvad den her er til for. Kan man, burde man da godt kunne, burde man ikke det? Det burde man måske ikke kunne. Måske bare hoppe udenom. Jeg tror det er en hoppe udenom ting. Vi har de her der hitter os ned for oven. Så vi bare gør os. Øj, vi skal bare lige derud. Vi skal bare lige ud på kanten. Sådan. Ej. For satan. Nej. Nej. Sådan her. Her. Nej. Heller ikke. Heller ikke. Nej. Og skal gætte? Nej. Skal vi lige gå helt ud sådan her. Sådan der. Perfekt. Vi skal bare lige tage os tiden til det. Og hop over sådan der. Bum. Og hvad er vi på nu? 20. Er ikke så langt igen. Okay. Vi har bare sådan en kryds herovre os nu. Det er ikke så rart. Vi skal lige op først. Sådan her. Og rundt om. Nej. Op. Og rundt om. Nej. Og op. Kom så. Og ind en gang. Nej. Okay. Det er lidt sværere end jeg lige troede det her hop her. Måske det er nemmere at gå venstre om. Det tænker jeg faktisk, at jeg måske vil føle det var lidt nemmere. Okay, jeg skal også lige huske at sprinte. Ellers kan det være lige meget. Okay, måske helt ud på kanten igen. Sådan her. Sådan der. Og sådan der. Og så er vi ved 21. Så er vi snart i mål, gutterne. Okay. Det kan jeg bare fornemme. Det er to cirkelhop i træk. Jeg skal klare tre cirkelhop i træk. Det tror jeg simpelthen ikke på, at jeg kan gøre. Om det så galt mit liv, så tror jeg ikke, jeg vil kunne det. Jeg vil forsøge. Og det vil jeg også her. Men jeg tror måske, jeg bliver nødt til at give for tabt min hånd, mand. Den går også bare sindssygt ondt lige nu. Fordi jeg spænder virkelig meget, når jeg laver parkour. Fordi det er så intenst, der var den ene. What? Nå, jeg skal bare over her, okay. Ah, noget tittergøj. Det tror jeg godt, vi kan det her, så. Jeg troede, vi skulle hele vejen op. Det ville da også være virkelig en tavlig opgave at sætte os på, vil jeg sige. Sådan, den var den tæt på. Trollerik, altså. Kom så. Kom, nej. Nej.
Kom så. Ja, der var den. Og vi bliver nødt til at game mode den her. Tænker jeg. Lige umiddelbart. Sådan her. Fordi ellers så tror jeg simpelthen, at det bliver for langt det her. Kom så. Jeg kan ikke engang. Jeg kan ikke engang nå at hoppe. Hvad hvis jeg gør sådan her? Herop. Game mode 2. Sådan der. Jeg skal bare lige spasse hoppes lidt først. Sådan der. Og hvad så? Hvad vil den her til dog? Hvad vil du? Hvad vil du, mand? Hvad vil du? Din forhekset blok. Den vil have op her. Og hvad vil den så? Vil den så? Vil den have rundt om her? Det kan man jo ikke. Du kan ikke komme rundt om det. Det skal du lade være med at sige til mig. At det skal du lade være med at bede mig om. Det gider jeg simpelthen ikke at være med til, du. Fordi det tror jeg ikke på. Der tror jeg sgu, at du du er en lille du er en lille svindler. Du er en lille svindler, dig. Dibidut. Og man kan ikke hoppe derfra. Derover til kan man det. Kan man? Nej, det er for højt op. Jeg var tæt på. Det er altså ret overbevist om, jeg var. Men jeg er måske også ret overbevist om, at hvordan jeg gør det nu. På den real mode. Nej. Heller ikke. Sådan, nej, heller ikke. Okay. Nej, heller ikke. Og skal vi gætte, så siger vi nej heller ikke igen. Eller klarer vi den? Vi klarer den der. Og det gør vi. Okay, det bliver nødt til at være. Okay. Åh, game mode ting her. Sorry. Jeg ved godt, at folk ikke er så meget til det, men ellers bliver det altså meget kedeligt at kigge på, tror jeg, i længden. Det er den her, vi skal have på, tror jeg. Sådan her. Okay. Ved du hvad? Vi klarede den der. Sådan er det. Det så vi alle sammen. Den klarede jeg lige med bravur. Og hvad hedder det? Kryds og slange, hvis sådan man siger. Nå. Vi skal i hvert fald videre, og vi er til nummer 23. Det er det, vi er til. Lad os lige se her. Lad os hoppe. Kom så. Sådan her, og nej, okay, det her det kan godt blive en af dem, der også tager noget tid. Så det kunne godt være, at det ikke var så rart. Eller hvad, er der et eller andet over her? Når jeg hopper herover, sådan her, kigger lige tilbage, der er ikke nogen stiger, okay. Så det er bare sådan noget med, at vi skal ud på kanten. Og så skal vi bare over der. Og det her stykke her, det burde jeg altså bare klare hver gang, vil jeg sige. Men det gør jeg selvfølgelig ikke. Det kunne jeg ikke finde på, ja. Okay, jeg tror bare, vi prøver noget nyt her. Kigger ned. Nej, tæt på. Bum, bum, bum. Mand, noget creme de la boule bag. Creme de la boule bag. Kom så. Kom nu. Hvordan gør vi det her? Kratter mod fis, altså. Kom nu. Jeg ved ikke, om det var den rigtige taktik, det der. Lige hoppet på gangen. Måske er det. Vi prøver lige lidt mere. Så på et eller andet tidspunkt, så skulle den jo nok gerne time det. Det ved jeg ikke, om den gør så, til gengæld. Ja. Yeah. Det må vi lige få kigget på det her. Nej, umiddelbart ikke. Sådan her. Mand, kom nu. Kom så over på den der. Over på den bogreol der du. Kom nu op for Silvan. Sådan her. Og timet og tilrettelagt. Det kræver bare lige noget passionsfrugt. Noget patient.
Noget patience, der var den. God dansk, eller god engelsk, var det. Blandet med dansk. Det var en, det var en fræk kombi, det der. Okay. Vi skal ud og hoppe ind. Øj, den er svær, den her. Vi har klaret den før, jo. Kom så. Okay. Hvad skal vi her? Nå, nemt. Eller hvad? Nej. Nej, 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 nej. Den laver du ikke på mig, den der. Den laver du ikke på mig, mapmaker. Den der. Den kan du godt gå. Den skal du længere ud på landet med. Men jeg prøver den selvfølgelig lige en gang mere. Men det var lidt dumt, jeg faldt ned derfra. Det var godt. Nej. Hvis jeg ikke klarer den sådan lige om lidt, så bliver jeg nødt til lige at TP dig op igen. Eller hvad hedder det? Game mode mig op. Nu skal jeg lige ind på den her blok sådan her. Og så noget pis, altså. Pis mig i munden og kalde mig Bjarne, altså. Det er noget lort, det her. Da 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 da. Kom så. Nej. Okay, ved du hvad? Du kan tro, det er løgn, det der. Du kan tro, det er løgn, din lille svindler. Op her, og nej, og sådan der. Udenom, nej. Okay, prøv igen. Udenom dig der, okay. Ved du hvad, vi kommer udenom. Fordi jeg magter ikke de der cirkeljumps mere. Og hvis der kommer et til, så går jeg fuldstændig bananasplit. Og det gør det. Og det er dobbelt cirkeljump. Okay, hvis der er nogen af jer, der kan klare det her, så må jeg meget gerne sige til, kunne I klare det her map uden at snyde overhovedet? Eller snyde. Gå i game mode. Det er okay, det er snyd. Jeg kan ikke. Jeg vil sige det sådan. Jeg vil ikke kunne klare det her map uden at gå i game mode. Det indrømmer jeg gerne. Og nu er vi i game mode, og nu klarer vi den her. Bum. Hvad så her? Hvad siger vi her? Vi holder os bare i game mode, fordi det er noget sygt fis det her. Nu er jeg. Jeg ved ikke om I kan mærke det, men jeg er lige på den grænse der. Jeg er lige på den grænse. Og til at blive fuldstændig vanvittigus. Kom så. Nej. Nej. Nej, jeg er op her. Og sådan er det. Og så er jeg videre, og så er vi klaret mappet. Jeg vil sige tusind tak, fordi jeg har set med. Og undskyld, der blev snydt og gamemodet lidt, men det map her, det er faktisk forholdsvis svært, også selvom det ikke ser ud af så meget. Men i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi jeg har set med. Og indtil næste gang, så må jeg have det helt fantastisk. Vi ses. Hej hej.